Alt er til salg, når der afholdes auktioner rundt om i Danmark. Og alt er på spil. Det er meget nemt, du rækker bare hånden op. Hvem får solgt til prisen? Den er pæn og velholdt. Og hvor langt er køberne egentlig villige til at gå? På årets landboauktion er det tidlig morgen, og inden dagens kvægeauktion kan komme i gang, er der mange gøremål for auktionarius Claus Pedersen. Vi skal lige ud og have sat nogle sedler på, så de ved, hvor de forskellige dyr de skal være her. Det er vi altid meget spændt på, om det er nogle ordentlige dyr, og om det er nogle gode dyr, eller det er simpelthen et skræsselværk. Hvis dyrene de er dyre, det gør, at der kommer mange flere i næste uge. Skal vi til at give dem væk, så kommer ingen i næste uge. Claus har fået gjort dagens første vigtige arbejde. Og nu mangler der bare én ting, før dagen for alvor kan komme i gang. Vi venter bare efter dyrene nu. Hos York Auktion på Midtsjælland er der kun 10 minutter til dagens auktion går i gang. Vi skal ud og hente noget sodavand, og så skal vi på arbejde. Og ejerne Gitte Ullerlund og auktionarius Ole Mortensen er ved at gøre klar til auktionen, både fysisk og mentalt. Mine nerver kan ligge sådan, så at det hele det kører, det ryster. Og det er ikke altid, jeg lige er, som jeg skal være, siger Gitte. Det kan ikke passe. Det kan ikke passe. Det er nok hver gang, at jeg sådan skærer temmelig kraftigt. Så hvis folk kommer og spørger mig om noget, så kan jeg godt snære lidt kraftigt af dem. Hvor har du Poul Werner hen? Det er jo lidt åndssvagt. Jeg har kun én ting i hovedet. Du skal yde det bedste. Tilbage på års landboauktion er dagens første sending kvæg ankommet, og Claus er spændt på kvaliteten, der har afgørende betydning for den nærtstående auktion. Du kan se, de er godt huld. De er pæne og friske. Jo, huld det er, om de er fede, eller det er noget magre stærke. Hvis de er fede, så er de godt huld. Claus' fascination for dyr er ikke ny. Den har han haft i mange år. Fra jeg var 3-4 år har jeg altid set et dyr. Jeg startede med at have en dværghøns og fik over en gammel onkel. Men dem kunne jeg aldrig holde ind, så skåede min nabo dem sgu. Ja, det var sgu en sørgelig historie der. Så blev det fisen. Det var godt. Skøn jeg så rand. Det var godt. Se nu, hvor de andre gik rand. Kom så. For helvede, I dumme der. Så. Kom så. Ja. Nej! Din satan spiller røv, der. Kom så, Biv. Hun fanden nemme, der knalde hammerne skyld over hende der. Nu mangler der bare én sending kvæg, som skal på plads, inden auktionen kan komme i gang. Prima blokvægskrydsning. Og Claus bruger ventetiden på at kigge nærmere på dagens dyr. Jamen, der skal helst møg og det på et dyr. Det kan du godt sige. Sig nogle røvballer. Der kunne blive en fantastisk engelsk bøfter. Huha. Hvad hedder det? Tager du sodavand med op? Ja. Jeg skal af med den her, og vi skal af med telefonerne. Ole er nu klar til at sætte auktionen i gang. Og for at få de højeste bud, har han en helt speciel strategi. Når jeg står på podiet, så hvis man skulle gå igennem på, hvad jeg tænker på, så tror jeg grundlæggende ikke, jeg tænker på ret meget, eller på noget som helst. Det eneste, jeg tænker på, det er, at jeg skal have flået den sidste tus op af vedkommendes byders lomme. Kan jeg få 400 kroner i hallen? Kan jeg få 400 i hallen? 400 der, 4 der burde 4 der, 4 der burde der burde 400, 4 der burde der, 4 der, 5, 5, 6, kommer der, 7, kommer der, 8, kommer der, 9, 10, kommer der. 4 der burde der, 4 der burde der, 4 der burde der, 4 der burde der, 4 der burde der først, 4 der burde der anden, 400 kroner til nummer 200, hvad? 54, tak skal du have. 4 der burde, 4 der burde halv, 4,5, 5, 5 der burde der, sådan. 65. De fleste, de byder på mimikken. De byder på mimikken hele tiden. Det går godt bare lige, du ved. Det er nok. Så bare de kigger på mig, det er nok. Så kan jeg se på dem, om de... Så langt jeg kan se på dem, at de kigger på mig, eller hvad skal jeg sige. Så er de med. Ikke mere end 71. 71.
For Claus er en lang dag også ved at nå sin ende, og selvom der har været plads til smil, så er Claus langt fra tilfreds. Priserne har været der helvede til. Det koster ingenting, fordi vi aldrig nogensinde har ville betale for madvarer herhjemme. Men fordi du skal give 10 eller 12 kroner for en liter mælk, nej, for satan, den skal koste 3 kroner. Det er alt for møden der. Det er den rene jammer. Den rene jammer. En ting kan dog altid opmuntre Claus. Kaffetid. Skål.